Mangler du 8 runder? Bare hør, hvordan han bruster. Du mangler 7. Du har fundet ud. Jeg synes, du begynder at skære lidt hjørner nu. Du begynder at skære... Stille, han tykker. Du skærer lidt hjørner af, synes jeg. Det var sådan. Og de der arme der, de hænger ligesom... Ja. Du skal bare sige stille, jeg er på stil, det gør du. Nu mangler du 5. Det er dårlig kondi, det der. Du mangler 4. Sebastian, du står bare midt i det hele. Du er helt færdig. Nu mangler du 3. Mangler 3, så kan godt. Kan godt. Mangler 3. Kan godt, Alexander. Mangler du 2. Man kan bare høre hans fødder, som bare vil være træt. Mangler du 1 opgang? Du er helt færdig. Og du mangler 1. Kom så. Kom så, Alexander. Kom så sidste. Nu skal du bare hen til radiatoren. Kom så. Løb, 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 løb. Færdig. Godt, Alexander. Det er hårdt. 12 i kondi. Kondipunktum. Det er hårdt. Er du i orden? Helt fint. Hvad med at ryge? Ja.